Goddag og velkommen, Sofie. Tak. Alle sammen, det her det er Sofie. Jeg hedder Ulla, og jeg er klasselærer her i 8. C. Du kan se, der er en plads nede ved siden af Stine. Så er jeg helt sikker på, at hun eller en anden vil vise dig rundt i frikvarteret. Ej, hun har vist aldrig set sig selv i spejlet, når hun kigger. Nej, hun ved, hvad hovedbladet er. Prøv lige at kigge på, hvis man kan op, hvad hun lever af. Hun har jo ligesom ikke noget make-up på, smart. Ej, hvor er hun grinlam. Det er den nye, hun er bare grim, mand. Slap dig af, jeg så se på dig selv engang. Slap af, mand. Det var jo kun for sjov. Trine, hun er fandme lækker, mand. Hun er cool, cool nok, mand. Ja, så med dig, Rasmus. Hun er ikke noget at råbe over. Hold da være at sige det dog bare, mand. Mere hende er Sofie. Sofie. Du er altid vildt med det kedelige, mand. Kæft for den nede. Det er måske bare, fordi de er lidt mere naturlige, ikke? Så er det helt mindst sikker på, at du ikke stjæler Trine fra mig, mand. Hvad sødt. Bare fordi du har alt det klamme lort, og alle de klamme guler i mors skrid dig med dig, mand. Ja, skrid selv. Kæft, det er blevet sur. Kæft, min tæve. Ja. Skal vi skride? Okay, Pia. Sofie er meget sparet for fat i Rasmus. Nej, men hvad er det, du tænkte dig? Jeg vidste jo godt, der kom en ny pige, så jeg har jo ligesom forberedt mig lidt, ikke? Ja, må man nok sige. Okay, min plan er, jeg har en sæd, hvor jeg har skrevet tre punkter ned. Det første punkt er, giv Sofie et dårligt rød make-up. Punkt 2, giv Sofie en creme, hun giver en udslæt. Punkt 3, få Rasmus til at have Sofie og elske Trine. Okay, det jeg har tænkt mig er at fortælle Sofie, at Rasmus elsker piger med overdrevet meget make-up. Og så giver jeg hende den her creme, hvor jeg har puttet tandpasta af, som helt sikkert vil få hendes hud til at tørre ud og udslætte og sådan. Åh, ja, så kommer bare til at lide sådan en klam unge. Hej, Sofie. Hej. Nu skal du bare høre noget. Hvad er det for noget? Jeg har bare hørt det vildeste ud af frikvarteret. Jeg hører Rasmus sige, at han er helt vild med dig. Er det rigtigt? Ja, selvfølgelig. Han overvejer faktisk at komme sammen med dig. Men du skal bare gøre noget mere ud af dig selv. Og så har jeg taget min ansigtscreme, som du bare må prøve. Og så i morgen skal du bare tage noget mørk øjenskygge på, og så noget rød læbestift. Det vil klæde dig så godt. Ej, jeg tror ikke rigtigt, at make-up og sådan noget det er noget for mig. Jeg er jo ikke vant til at gå med make-up. Ej, Sofie. Hvad laver du? Hallo. Ja, undskyld. Ja, det må man nok sige. Gider du godt lige lukke døren efter dig? Ja. Kom nu, Sofie. Bare prøv det. Okay, så prøver jeg det måske. Ej, jo. Så kom nu. Okay. Leaves are falling in Birmingham when you first took me by the hand, led me out of there. Jeg har brugt dit rød og make-up, men er det meningen, at mine kinder de skal klø så meget? Det er da klart, når du har taget så meget make-up på. Jamen, sagde du også, at jeg skulle?
Hvad sker der? Sofie står og beskyder mig for, at jeg har sagt til hende, at hun skal gå med mig, Mikael. Jamen, det sagde hun, at jeg skulle. Nej, jeg gjorde det ej. Kan du ikke engang tage ansvar for din egen hænder, eller noget? Det tror jeg ikke, okay. Det var sådan lidt for grimt til. Trine, er det din? Hvad taler du om? Jeg spørger dig om, er det din? Nej. Den faldt ud af din taske, og der er ikke andre, der laver hjerter over hjerne. Det ved jeg. Men hvis du det var, at du skal blande dig i mine ting, må lige få mig selv. Og ved du, hvor latterlig du er? Hvad med dig selv? Der er ikke nogen, der kan lide dig. Der er ikke nogen, der kan lide dig, Trine. Alle elsker Trine. Ja, sig nu bare stille, dumme. Ikke? Du skal da ikke sidde og kræve min veninde og sådan noget. Jamen, hun er jo dum, altså. Der er jo ikke noget at gøre der. Gider du ikke godt bare gå ud? Jeg kan diskutere med sådan en taber som dig. Jeg er taber. Fint. Ses. Du må altså undskylde, jeg beskyldte dig for alt det der. Det gør ikke noget. Jeg troede jeg også selv på det. Men altså, bare lad være med at tro på dem nogle gange, fordi de er så dumme, og de prøver bare at ødelægge dit liv. Og det er bare ren og skær taber af hele bunden. Det er ikke så. Bare lad være med det. Skal vi følges hjem efter skole? Det kan vi da godt. So if you see me walking by, face to face tonight, I reach for my love deep inside. Cause I don't wanna let you go. A million words, a billion smiles will not be your alibi. Talk to me, but do not lie. Cause I don't wanna let you go. I don't like to play with fire. Not under any circumstance. You've been acting crazy lately, yeah, yeah. I went to the fortune teller so I wouldn't kiss and tell. He said, you're not playing.